Erhvervs- og Vækstministeriets kerneopgave er at bidrage til at skabe gode rammer for, at virksomheder vil producere og investere i Danmark. Danmark er jo en lille åben økonomi, så derfor så sammenligner vi os hele tiden med landene omkring os, om vi har de her gode rammevilkår og lige konkurrencevilkår. Det er vigtigt at arbejde med vækst, fordi væksten er grundlaget for den velstand, vi har i Danmark. Ministeriets opgave på det finansielle område er først og fremmest at sikre finansiel stabilitet. Og vigtigheden af den her opgave, vi har, det kommer tydeligt frem i forbindelse med den finansielle krise. Vi laver hele tiden regulering, som skal sikre, at bankerne bliver mere modstandsdygtige, og hvis der kommer et tab, så kan bankerne betale det selv. Ministeriets arbejde med regulering og konkurrence handler i høj grad om at sikre velfungerende markeder. En sund konkurrence mellem virksomhederne, det er vigtigt, fordi i sidste ende så giver det os de bedste produkter og til den billigste pris. Det er også en arbejdsplads, der er præget af, at vi både beskæftiger os med, hvad der foregår herhjemme, men vi deltager også i utrolig meget internationalt arbejde. Erhvervs- og Vækstministeriet er nok et af de ministerier, hvor man tydeligst mærker, at vi lever i en global verden.